I den her video kan vi kombinere alt i Minecraft. Det betyder, at vi kan slå en stenpickaxe sammen med et stensværd, og så får vi simpelthen et pickaxe-svær. Tror du, vi kan klare Minecraft ved at bruge det her? Skriv det i bud ned i kommentarfeltet. Og hvis du ender med at kunne lide den her video her, så vil du virkelig gerne smide subscribe, for hvis vi rammer 10.000 subscribers inden efterårsferien er omme, så laver jeg nemlig et face reveal. Og det ved jeg, at der er rigtig mange af jer, der har glædet jer til i lang tid. Nyd videoen. Vi skal simpelthen bare have de helt vildt langsomme trætools. Øj, der er allerede en vildt server. Ej, hvor er det perfekt. Det er så perfekt. Vi kommer til at blive så gode. Og der er der er så meget mad derovre sikkert. Øj, hvad er det for nogle hus der? Det ser vildt nøjes ud. Vi bliver nødt til at se, om der er nogle kister inde eller et eller andet. Det kunne være lidt vildt. Der er ikke noget herinde. Okay, fedt. Er der en... Øj, der er nogle høbøller her. Så kommer vi ikke til at sulte. Vi kommer ikke til at sulte i hvert fald. Vi kommer ikke til at sulte. Okay, hvad er der herinde? Er der noget herinde? Der er en kist. Øj, der er noget brød og nogle saplings og en spand. Fedt. Vi kan lige tage noget vand, så har vi allerede det, hvis det er, vi skal bruge noget obsidian. Øj, en kiste. Øj, brød. Og noget papir. Ja. Det kommer vi nok ikke til at bruge. Det kommer vi nok ikke til at bruge. Okay, sådan her. Der er et stykke brød. Ja, det kan vi godt lide. Tak, så byder. Bum. Og er der noget herinde? Øj, der er en kiste. Okay. Okay. Hvad? What? Hvad er det der? En combiner? Jamen, tak som byder. What? Hvad er det for noget? Skal vi prøve at sætte? Jeg prøver at sætte den. 3, 2, 1, bum. Oj, okay, det er nøjeren. Det er nøjeren, prøv lige se den. Prøv lige se den, hvad er det? Der er to, sådan, stolper eller et eller andet. Okay, det er nøjeren det her. Der står, at man skal kombinere en stone hoe og en sapling. Okay, altså hvis den siger det. Hvis den siger det. Oj, hvad er det? Det er lige en anvil. What? Okay. Okay, det der, det er lidt vildt. Det er lidt, nu bliver jeg lidt bange. Det kan jeg godt mærke. Det er sgu lidt mærkeligt, det der. Det må jeg godt nok sige. Sådan har vi lige lavet lidt mere mad. Og så skal vi altså bare lige have lavet en pickaxe her engang. Fordi så kan vi lige få noget sten. Så vi lige kan komme ned og få den der stone hoe der. Det bliver vi nødt til. Sådan der, så har vi simpelthen 13 stykker sten. Okay, så laver vi bare vores stone hoe. Og vi har en sapling allerede, har vi ikke det? Ja, det har vi ikke. Var der ikke en sapling herinde? Det tror jeg, det var. Måske hvis den virker der. Det håber jeg, den gør. Okay, er I klar til, vi gør det? Vi kommer ind. Altså, hvad så, hvis det bare helt springer luften med hele min hjerten? Nej. Så må den gøre det. Stonehover og sapling. What? En træødelægger. En tree destroyer. What? Højreklik. Nær nogle træer. What? Og så siger den, at vi skal prøve at kombinere en kartoffel og en gulerod. Okay, what? Den miner godt nok hurtigt. Hvad sker der, hvis man højreklikker? What? Den tager hele træet! Der er no way. Ej, nej. Hvor kan vi for hurtigt? Vi kan for hurtigt træ nu. What? Ej, vi skal aldrig nogensinde mangle træ igen. Ej, what? Det er vildt. Hvor er det vildt? Okay, det er altså lidt vanvittigt, det der. Prøv at se, det mister ingen durability nærmest. What? Okay. Det her, det kan jeg godt lide. Hvorfor er der ikke det inde i modded Minecraft? Inde på Prank Wars? Hvorfor er der ikke det her derinde? Det burde der være, altså helt ærligt. Det er der sikkert også. Men what, den er fed. Okay, det her, det er mega nice. Okay, den sagde, at vi skulle prøve at kombinere en gulerod og en kartoffel. Vi bliver nødt til at finde den engang. Kan der være noget herover, eller var det seeds også? Der er heller ikke nogen her. Okay, vi bliver nødt til at lige sove engang inden. Okay, villager, væk med sig. Væk med sig. Vi skal altså bare sove nu, villager. Jeg er ked af det. Du blev lige smækket ud af din seng. Ja, sådan der. Så har vi lagt i ske. Sådan er det. Okay. Var der noget her? Det er også bare seeds. Nej, der er kartofler her. What? Okay. Nice. Okay, det her det bliver vildt. Jeg glæder mig til at prøve det her. Okay, sådan der. Der er det. Ej, det er gulerødder det der. Ej, hvor perfekt. Okay. Ej, hvor nice. Okay, så skal vi bare tage alt det her. Det er seeds der, det gider vi ikke. Og sådan der, bum. Okay, så har vi altså også lidt af hvert. Var der nogen? Nej, der er ikke mere der. Okay, så skal vi simpelthen bare over tilbage til vores combiner. Og så skal vi prøve at combine det her. Okay. Er I klar? Er I klar til, at vi kombinerer det? Vi siger 3, 2, 1, bum. En carrotato. Hvad? What? Okay, det er så lidt vanvittigt ud, det der. Er det noget mad? Hvor der står, den healer 10 hunger bars. What?
Det kan ikke passe. Det er jo, what, det er jo alt for OP. Hvor er min pickaxe? Der. Kan vi mine den her med pickaxen? Ja, det kan vi da. Bum. Ej, what? Vi mangler ikke mad lige nu, men altså, når vi mangler mad, skal vi lige prøve at teste det, fordi det lyder lidt vildt, at vi kan blive helt mæt med bare én bid af dem her. What? Okay, det er vanvittigt. Hvad stod der, vi skulle? Vi skal prøve at kombinere et stensvær og en stenpickaxe. Okay, det kan vi lave her nu. Stenpickaxe, stensvær, bum. Og er I klar til, at vi laver den næste allerede? Vent. Nå, stensvær og en stenpickaxe. Okay, sådan der. What? Okay, hvad? En stone pickaxe? What? Man kan opgradere den, står der. Okay. Vi siger 3, 2, 1, bum. What? Okay. Ej, hvor ser det vildt ud. What? Kan man så både mine? Ja, det miner rimelig hurtigt. Og kan man så nakke et for os? Var der ikke et for lige her? Jo, der er et for der. Kan man nakke et for os? Og så dør foret over hurtigt. What? Okay, det her det er OP. Og så kan man opgradere den. Jeg ved, at man kan opgradere den til iron og diamant også. What? Okay, det kunne være vanvittigt, hvis man kunne det. Okay, kan vi? Så miner vi bare den der. Bum. Der stod et eller andet her. Der stod, at vi skal kombinere en torch og en iron ingot. Men det eneste, vi faktisk bare skal finde... Wow, okay. Vi finder bare lige en mineshaft med det samme. Okay, det er lidt vildt. What? Okay, ej. Nu kan vi lige teste, hvor svær her engang. Eller vores... pick sword her. Wow. Ej, det er skadet. Det er skadet rigtig meget. Nej. Der er jern derovre, Der er jern lige der. Så skal vi have. Ja, ej, hvor nice. Okay. Skal vi lige spise her? Bum, wow, det mætter altså meget det her. Det er lidt vildt. Det er altså godt, vi lige lavede det. Okay, what? Okay, vi bliver så lige blokket lidt over her. Sådan der. Og sådan der, bum. Sådan der. Så er der i hvert fald jern. Oj, så ved du hvad, så kan vi lave... Vi mangler noget kul. Så kan vi lave den der... Så kan vi lave den næste ting. Det er torch... Oj, der er kul der. Nemt. Okay, det er torch og... Iron ingots. Okay. Så vi kan lige lave et crafting table. Boom. Ej, der er en edderkop der. Kom så. Væk med sig. Sådan der. Super. Okay, så skal vi faktisk bare lige have lavet en torch. Bummelum. Og så skal vi have lavet en ovn, så vi lige kan smelte den iron ingot der. What? Altså, hvad kan det være? En torch og en iron ingot? Når man kombinerer det, det giver jo ikke minus mening. Okay, skal vi lige op og nakke noget edderkopper engang? Det kan vi godt, de gør. Det kan vi da godt. Hvor er det henne? Er det her? Der er lige en edderkop der. Vi kan lige nappe sammen der. Hej. Nå, okay. Fedt. Okay, nu burde vi have en iron ingot. Boom. Det har vi også. Okay. Er I klar? Vi tager vores combiner. Så sætter vi den. Boom. Og så sætter vi en torch. Og så sætter vi en iron ingot. Boom. Så får vi en steel torch. What? Okay, er I klar? Skal vi prøve? Bum. Ej, what? Den har ikke fjernet vores combiner. Den har ikke fjernet vores combiner. What? Og jeg fik lige et kæmpe chok. Men prøv lige overvej, hvad vi har fået her. Det er bare jern og kul og kover. Og jernbloks. Der er no way. What? Vi har jern for evigt nu. What? Okay, det her det er vildt. Wow, det er nice. Okay. Men der stod noget i chatten. Hvad stod der? Ej, det er væk nu. Der stod noget med et spider eye. Det er blandt andet, så lige finde ud af, hvad det var. Okay, det var simpelthen iron boots og et spider eye. Okay, vi skal lige have det spider eye deroppe. Der var nogle edderkopper heroppe. Måske der var en spawner. Det kunne være lidt fedt, hvis der var en spawner. Vi kan lige tage noget af det kul der. Det kunne vi altså godt bruge. What? Okay. Så skal vi bare op. Og skal vi finde nogle edderkopper, så vi kan lave den næste ting. Iron boots og... Edderkopper, hvad? Det giver jo ikke mening. Det giver minus mening, hvad det er for noget. Okay, der var en spider her. Hvor er du henne? Spider? Hvor er du henne, spider? Det var en flagmus der. Hvor er den henne? Den er der. Okay. Den drabte sig bare lige foran os. Nej, der var ikke en spider af. Wow. Okay. Det var lidt vildt det der. Nej. Hvad sker der for den her cape? Vi skal væk herfra. Nej. Altså, hvad sker der dog? What? Okay, ej, vi fik ikke alt. Det var ikke godt.
Ej, what? Altså, hvad sker der lige for den her cape her? Okay, altså, vi bliver nødt til at lige lave noget armor, når du lavede to crafting tables her, for jeg blev helt tummel om. Vi bliver så lave noget armor her, så vi ikke dør så hurtigt. De hopper ombart ned fra den bro der, og så bare nakker os. Det må de ikke. Det må de godt nok ikke. Vi laver allerede vores jernsko her. Bum. Bum, sådan der. Og så laver vi lige et jernsvær. Det kan vi lige så godt lige lave, tænker jeg. Sådan der, bum, så har vi lavet et jernsvær. What? Okay, jeg fik godt nok lige et, mit livs chok der, det må jeg godt nok sige. Der kom sådan en creeper der. Bum, sådan der. Så kom. Ja, hvad tænker jeg nok, mand. Okay. Hvad skete der? Så har vi vores, har vi ikke vores stone pick, eller hvad? What? Okay, de hopper bare ned her. Hvor var stone pick? Er den bare blevet væk? Sprang den bare i luften, eller hvad? Det kan godt være, at den bare gjorde det. Eller var den der? Nej. Nå, den er forsvundet. Så bliver vi nødt til at lige lave den igen. Hvordan var det, vi lavede den? Det var bare, men så kan vi måske lave den med jern den her gang. Eller jeg tror faktisk, måske man skal lave den med sten først. Det tror jeg, man skal. Så vi laver en sten pickaxe, bum. Sådan der, så har vi lavet en stone pick. Men jeg tror faktisk, vi kan opgradere den til jern. Ja, vi kan. What? Okay, det her det er vildt. What? Okay, vi bliver bare stacked nu. Vi er stacked nu. Det må jeg godt nok sige. Det er vi godt nok. Okay. Nu skal vi altså bare lige have fundet det spider eye der. Og så skal vi simpelthen have prøvet at lige lave den næste ting. Men det er større nu. Højreklik er større nu. What? Det er højreklik der. Det er kæmpe jo. What? Der er no way. Der er no way. Okay, vi skal altså bare videre. Og der er de der peaks der. Dem skal jeg godt nok passe på. Det er jo 1,19 det her, vi spiller. What? Okay, der er to her. What? Okay. Gå så væk. Ja, et spider eye. Ja. Åh, vi fik et spider eye. Ej, hvor er det perfekt. Sådan der. Vi kan lige smide alt det her. Det skal vi så godt nok ikke bruge. Sådan der. What? Okay, så tager vi vores combiner. Og så tager vi vores jernsko ind. Jernsko. Og what? Spider boots. Hvad? Vi er Spider-Man, står der. What? What? Okay. Hvad betyder det? Hvad kan man? Vi kan kravle på mur. Vi kan kravle på mur. Der er no way. Vi kan kravle her. Vi kan kravle op ad den her pizza. What? Okay, det her er vanvittigt. What? Okay, det her det. What the nice. Okay. Der stod, vi skulle faktisk bare til nether nu, for vi skal have netherrack og så et skjold. Okay, vi kan lige lave et skjold en gang. Fordi, altså, så skal vi simpelthen til nether. Og så skal vi altså bare have fundet sådan en lavapøl der. Vi laver også bare lige et skjold. What the diamonds? What the diamonds? Okay, det bliver vi bare nødt til at få der. Bang. Okay, der er kun én jo. Ej, nej, der er kun én. Hvorfor er der kun én? Åh, der er lava derovre. Wow, der er mange mobs. Åh, nej. Væk med sig. Wow, der er mange mobs. Hvad sker der lige? What? Okay, det her det er intense. Wow, okay. Lad os tage dem. Wow, okay, jeg kunne slet ikke snakke der. What? Okay, vi bliver nødt til at tage dem. Bang! Bang! Bang lang. Okay, sådan er perfekt. Helt perfekt. Okay. Og der er diamonds der også. What? Okay, what? Der er mange diamonds. What? Okay. Ej, hvorfor er der så mange mobs? Hvad sker der lige? What? Okay. Det er jo helt vanvittigt. 1,19, ikke? Og det er vanvittigt. Altså, det alle mobs er bare hardcore. Sådan her. What? Okay. Er der flere diamonds? Hvor mange diamonds har vi? Vi har 6 diamonds. Okay. Det er sgu da også noget. Det kan være, at vi skal bruge en diamond senere i den her combiner her, så det er godt at have. Og en bue også. Fedt. Okay, det kan være, at vi skal bruge det sådan en også. Okay. Nu skal vi bare have lavet en netterportal. Vi skal faktisk bare lige have lavet en spand her. Nu tager vi sådan der. Bum. Nej, det var ikke meningen. Ups. Vent, jeg har en idé. Vi kan da bare gøre sådan her. Kan vi ikke det? Kan vi ikke bare gøre sådan? Nå, det kan vi ikke. Nej, der falder lava ned nu. Oj, nej. Men hvis vi kan opgradere vores pigsort. Okay, det gør vi lige. Opgradere pigsort. Bum. Sådan der. Så har vi lavet diamond pigsort. What? Kan vi så gøre det? Så kan vi godt gøre det. What? Oj, lava. Wow. Okay. Så kan vi godt lave det. What? I want ice. Okay, vi skal lige have et stykke flint her. Og så er vi altså good to go. Så vi kan komme i nether. Så har vi simpelthen en flint steel, og så skal vi bare lige have vores combiner med, og så skal vi i nether og finde noget netherrack. Okay, nu er vi herinde. Og så skal vi bare have sådan noget netherrack her. Bum. Bummelum, bum. Sådan der. Så tager vi noget netherrack, og så sætter vi vores combiner her. Og... Okay. Der er lige meget lava her. Det må jeg godt nok sige. Og så sætter vi vores skjold, og så sætter vi vores netherrack. Et lava skjold. What?
What? Okay, hvad? Hvad står der? Vi kan beskytte os selv, men vi kan også brænde andre. Okay. Okay, det er vanvittigt det her. Øj, vi skal have en blaze rod, står der. Oh, det var tæt på, den brændte. What? Okay, okay. Vi skal bare have en blaze rod, og så skal vi... Øj, vi kan bare kravle op ad murene her. What? Jeg var lige faldet ud af det. Wow, okay, okay. Det er vildt det her. Vi skal bare have en blaze rod, og så skal vi lave den næste ting. Okay, det skal vi bare gøre. Jeg tænker på det, vi skal faktisk måske lige have vores portal med. Så vi lige kan finde den igen. Så behøves vi ikke at finde vores portal igen, nemlig. Okay, der er en blaze spawner her, tror jeg. Det er en blaze spawner. Okay, okay. Vi skal bare lige have den. Men hvis vi tager skjoldet her, kan vi så... Øj, åh nej, nu brænder vi selvfølgelig. Hvis vi nu holder her... Hvad sker der så? Nej, nej, nej! Vi kommer til at smadre den! Nej, nej, nej! Det var ikke meningen! What? Hvis vi gør sådan her, kan vi så... Kan vi beskytte os selv? Det skal vi lige prøve at se. Ja! Ej, hvor perfekt. Men vi mistede den lige. Det var ikke godt, det der. Nej! Nej, nej, nej! Okay, okay. Vi løber væk herfra. Vi løber væk herfra. Det var ikke godt. Det var ikke godt. Vi finder en ny blaze spawner. Okay, der er en blaze spawner her. Nu tager vi den. Ja, sådan der. Nej, nej. Åh, jeg skal passe på med at højreklikke. Vi fjerner skjoldet igen. Skal vi ikke komme til at højreklikke ved en fejl? Så lige have nogle af de her ting væk også. De fylder bare. Sådan der. Er der nogle blaze rods? Kom der overhovedet nogle blaze rods for den der? Det gjorde der ikke, tror jeg. Jamen, perfekt. Sådan der. Så har vi to blaze rods. Okay, okay. Skal vi prøve at lave den? Er I klar på det? Okay, okay. Så prøver vi lige at lave den her. Vi sætter vores combiner. Bum. Bum. Bummelum. Og så var det et jernsvær. Det har vi allerede der. Og så var det en blaze rod. What? Et blaze blade? Blaze blade. Okay, okay. Okay. Vent, kan man... Hvad stod der, man skulle højreklik? Hvad stod der? Shift højreklik. For at aktivere fireflight. Hvad? What? Man kan flyve! Man kan flyve! What? Vi kan flyve! What? Vi lagde lige den. Wow. Okay. What? Kan vi bare blive ved med at flyve? Der er no way. Nå, okay. Det kunne vi så ikke. Okay. Vi faldt ned igen. Men... What? Vi kan flyve! Overvej lige. Okay, okay. Det her, det er vanvittigt. What? Okay, okay, okay. Hvor meget skader deres vær her? Skader 7. Det er ligesom et diamantsvær. Tror jeg. Okay, så kan vi lige så godt nakke dem her. What? Okay, der er blaze rods. Kan vi have dem her? Bum. Og den sidste her. What? Okay, okay. Så er det dernede. Bum. Og så kan vi bare kravle op her, selvfølgelig. What? Okay, ej. Lige en pause. Vi skal lige have en pause. Sidste mange, vi fik der. Har vi nok nu? Vi har 13 blaze rods. What? Okay, vi har mere end rigeligt. Vi har mere end rigeligt, tror jeg. Okay, okay. Så vi skal bare... Vent, den må have looting, desværre der. Det må have looting. Okay, det er okay. Det er vildt nok. Okay, vent. Okay, så skal vi altså bare finde nogle ender pearls. Hvad stod der? Vi skulle have en iron chestplate og ender pearls. Okay. Og så var det altså den sidste enderman, der er der, tror jeg. Hvor er du henne? Den er der. Den løber væk fra mig. Den skal ikke løbe væk. Den må ikke løbe væk. Kom så her. Og så sådan der, bang. Wow, wow, jeg kan ikke nakke den her. Wow, den er hurtig. Wow, hvorfor er de så hurtige? Wow. Ej, hvor er den henne, Og i nøjeren, hvor er den henne? Sådan der, okay, let's go. Ja, okay, jeg tror vi har nok nu. Ja, vi har 16-3. Okay, ved du hvad, vi skal bare tilbage til oververdenen. Og så kan vi altså prøve at lige, og så kan vi altså prøve at kombinere den næste der. Sådan der, vi spawner bare ned i en cave. Men sådan er det. Ved du hvad, vi skal bare kombinere. Og det var en iron chestplate med en ender pearl. Bum, en ender chestplate. What? Okay, hvad? Skal vi lige se, står der. Der sker ikke noget. Der sker ikke en flyvende fis. What? Okay. Jeg tror, man skulle kunne teleportere. Men der sker sgu ikke noget. Nå, ved du hvad, det er skuffende. Men hvad står der? Vi skal prøve en diamant og et ender eye. Okay, og et ender eye, bum, sådan der. Diamant og et ender eye, det er den næste ting. En end teleporter, what? Vent, this will take you to another dimension, står der. Kom, vi kommer direkte igennem til end, står der. Der er no way,
What? Okay, hvad? What? Okay, vi skal faktisk have den næste ting her. Det er bow plus fireworks, står der. Okay, jeg tænker lige, vi skaffer lige det, inden vi hopper i end. Sådan der, nu har jeg simpelthen fundet alle tingene. Vi har fået 5 af hver, og så skal vi altså lige have lavet den her, inden vi lige hopper i end. Eller hvad, skal vi lige hoppe i end først? Vi hopper lige ind først. Bum. What? Der sprang noget i luften. Er vi døde? Vi er ikke døde, vel? Wow, okay, jeg fik et kæmpe massivt chok. What? Det var en kæmpe chok, den der. Okay, ved du hvad, vi hopper lige over på fastlandet her. Bum. Og så prøver vi altså lige at lave den der bue. Vi har en bue her. Og så skal vi lige sætte den der. Og så skal vi sætte et crafting table også. For vi skal lige have lavet det der om til papir. Så skal vi lave et firework nemlig. Bum, sådan der. Er det bare sådan der? Ja, det er der. Okay, sådan der. Og en bue. Så en bue og firework. En rocket launcher! Der er no way. Der er no way. What? Okay. Okay. Så er der ikke flere, eller hvad? Det er den sidste, der er. Okay, okay. What? Okay. Skal vi lige... Hvad sker der, hvis vi bruger den? Okay, okay. What? What? Okay, okay. Vent. Og så tager vi sværet her. Så kan vi tage sværet. Så kan vi flyve. Og så kan vi skyde dem alle sammen. Ej, what? Det her, det er OP. Og nu skal vi lige passe på, at vi ikke tager fall damage lige om lidt, når den ikke virker mere. Okay, kan vi ramme den over? Okay, vi tog ikke særlig meget fall damage. What? Okay, okay. Det er det vanvittigt. Vi kan bare skade dem alle sammen. Okay, væk med sig. Væk med sig. Det skal vi ikke lige ramme det der. Okay. Det kan godt være, at vi har en rocket launcher, ikke? Vi har en raketkaster i Minecraft. Hvad? Okay, det her det er vildt. Er det CSGO, eller hvad det her? Nej, det er Minecraft. What? Okay, det her det er vildt. Kan vi skyde den op? What? Det bliver vi nødt til. Bum. Okay, vi prøver at skyde den. Vi prøver at skyde den her. Skader det egentlig mere, hvis man skyder den i hovedet? Det tror jeg, den gør. What? Vi skader meget på den. Det er, den skader sygt meget, når vi skader den i hovedet. What? What? Wow, nej, vi skader dig selv, Nej, det er ikke godt der, Det er godt der. Nej. Og vi bliver nødt til at spise her, Dragen er lidt mere OP, end den ser ud. Okay, sådan der. Og Kapow. Kan vi ramme den? Okay, vi skal lige have vores ramme lidt bedre. Wow, det var lige ved at gå galt der. Okay. Okay. Kom så. Og husk tiden op i hjørnet. Vi har taget tid på, hvor hurtigt vi kan dræbe dragen. Det gør vi jo i de her videoer her. Hvor vi skal dræbe dragen, så tager vi dem i tid. Bum. Og skriv det lige ned. Når vi lige har vundet her, så skriv lige tiden ned i kommentarfeltet i hvert fald. Og lige se, hvor lang tid det tog for os at dræbe dragen. Og vi tager den så nakke den over. Og så nakker vi den der. Og så kan vi nakke dragen nu. Nu nakker vi dragen. Der er kun én, der holder den i live. Den er ved at dø nu. Og sådan der. Og så kapow. Og så sidste skud. Kan vi ramme den? Nej, vi kan ikke ramme den. Ja. Aller sidste skud. Ja. Vi vandt. Stop tiden. What? Ej, perfekt. What? Hvis I kunne lide den her video, så må I smide et kæmpe like. Og så klik på videoen, der er på skærmen lige her. Det er nemlig, hvor jeg er MP Minecraft. Hvis du ikke har set den allerede, den er mega sjov. Vi ses. Hej.